Viggo! Kommer du fra Sørarbejde? Nå. Der er snart ikke mere messing, så det ender sgu nok med, at jeg må købe noget selv. Hey, du! Se lige at få lidt i røven, ikke? Det er ikke noget vildt hjem. Jeg betaler mig ikke, for de skal stå og snakke, vel? Nå, Viggo. Hvordan har du det? Hvordan går det? Går der og sludder lidt med fisken derhjemme? Hvad den hedder? Krølle? Ole. Ole, ja. Ole. Ved du hvad, jeg har fortalt dig hundredvis af gange, at den hedder Ole. Hvorfor kalder du den så for krølle? Man kan da ikke kalde en fisk for krølle. Det kan man da godt. Hvis man kan kalde den for Ole, kan man da også kalde den for krølle. Du kalder da heller ikke en skaldet mand for krølle. Det vil da være fornærmende. Jamen, det ville da være mere fornærmende at kalde ham for skalle. Du, er de folk der i fagforeningen? Hvad fanden skulle det være for lidt? Lirkassmændes måske, hva'? Hvad fanden står der og ødelægger min bænk? Du skal da ikke bruge en drejebænk som armbold, din idiot. Hey. Du skal fandme ikke kalde nogen af mine folk for idioter. Dine folk? Hvad fanden er det for nogle arbejdsgiver med nære, hva'? Ved du hvad, hvis der var nogen, der havde talt sådan til os, som du lige talte til dem, så var arbejdet blevet stoppet. Var her på loko, mand. Og han står og hammer på min for bænk. fanden, så kommer arbejde her og pas dit maskine selv. Tror du, jeg vil arbejde sammen med uorganiseret, hva'? Hvad får de egentlig i timen? 50'er. 50 kroner? Jamen er du da rigtig klog? Det kan du da ikke byde folk. Det er sort, mand. Kom dog og vis dem, hvor man bruger sådan en drejebænk, ikke? Tror du, jeg har lært det, jeg har lært for at lave øloplukker, hva'? Nej, du. Jeg vil have et ordentligt arbejde. Du får sgu da ikke noget at lave. Hvad mener du med det? Jeg mener, der er ingen, der har brug for sådan en gammel idiot som dig. Der er ingen, der har brug for os. Hvorfor tror du, jeg render rundt her og spiller klovn, mand? For at holde mig i gang. Du kommer aldrig til at stå bag sådan en drejebænk mere, Viggo. Aldrig.